Bæk, er du klar? Jeg klapper med træet. Ja. Det siger ikke meget, hva'? Jeg havde forventet, at det var meget vildere. I dag har vi to fantastiske ting i studiet. Og nej, det er ikke Rasmus eller mig selv, jeg mener. Det skal nemlig handle om de her to. Ferrari Enzo og Porsche Carrera GT. De var født til at være hinandens ærkefjender, og var noget af det ypperste, du kunne få i midten af nullerne. I dag har vi samlet dem begge i vores studie hos Formula i Lyngby, fordi både Rasmus og jeg har et ganske særligt forhold til lige netop de to bilmodeller. Man mener, at det var ved 250-60 km/t, at den kører ind i den her telefonpæl, og bilen knækker faktisk. Glæd jer til et afsnit, hvor vi nørder igennem på to af de mest eftertragtede superbiler i verden lige nu. Og hvis du godt kan lide biler fra øverste hylde, så husk at få trykket abonner-knappen ind og slå klokken til. God fornøjelse. Bæk, jeg har inviteret dig i studiet i dag for at genskabe den her situation. Har du nogensinde set den her foto? Ja, jeg har set fotoen. Det er Café Jorden rundt, og vi er tilbage i september 2004. Og jeg kan bare huske, da jeg fik det her blad i hånden med de her to biler, så tænkte jeg bare, hold kæft, nogle fede biler. Og så da jeg så, at vi havde begge de her biler på lager, så tænkte jeg, at det bliver vi altså lige nødt til at mødes i studiet om. Fordi jeg ved, du har en særlig forhold til Enzo. Fordi du har set et uheld med en Ferrari Enzo i USA. Ja. Nok det mest veldokumenterede uheld. Ja, det har i hvert fald fået en hel masse opmærksomhed. Ja. Chris, that Ferrari Enzo was nearly obliterated in the high-speed crash along the PCH. The occupants who were protected inside its Formula One-styled cockpit walked away. But one of those men, Stefan Eriksson, isn't escaping attention. Og inden vi får Rasmus Bæks fortælling om det måske mest markante Ferrari-biluheld i amerikansk historie, bliver vi lige nødt til at skrue tiden tilbage til før svenskeren Stefan Eriksson fik delt en Enzo over i to. Ferrari Enzo kom i 2002 og var tænkt som efterfølgeren til F50. Og der er ingen tvivl om, at den nye model var banebrydende på en lang række punkter. Det første, man bemærker, er designet, som markerede en ny stil fra Ferrari. En stil, som gik igen i modellerne det næste årti. Men teknikken var også ekstraordinær. Enzo er bygget fuldt ud i kulfiber og har en V12-motor, der yder 660 hestekræfter. Ferrari opgav aldrig en specifik topfart, men sagde blot, at den kunne køre over 350 km/t. Et par af de tekniske nyheder i Enzo var, at den havde F1-gear, og det var første gang teknikken var blevet brugt med en så kraftig V12-motor. Gearet kunne skifte på helt ned til 150 millisekunder, hvilket var banebrydende. Og selvom en Enzo var lynhurtig til at komme op i fart, så kunne den også stoppe igen ved hjælp af sine enorme bremser i kulfiber. Der blev kun produceret 400 eksemplarer af Ferrari Enzo, hvilket gør det til en af de mest eftertragtede modeller i historien, og priserne er faktisk steget støt lige siden den blev lanceret. $5,500,000. And she deserves a round of applause. Tilbage til studiet. Så du er på udveksling i USA? Ja, lige præcis. Ja. En tidlig morgen, og jeg husker det som om det var en hverdagsmorgen. En eller anden tidlig morgen, jeg var på vej på arbejde. Der ser jeg den her Enzo komme op af vejen. Og man bliver sådan, det er en Enzo. Altså. Det var mørkt, men man kunne ligesom godt fornemme, hvad det var. Eller det var sådan en daggry. Mm. Og han kører virkelig, virkelig stærkt. Altså sådan virkelig stærkt. Og bilen forsvinder ligesom sådan op af en bakke og kører ud af et lige stykke. Og jeg bilder mig ind, at jeg kunne høre braget, da det sker. Der er meget sådan musik omkring præcis, hvad der sker. Men faktum er, at føreren der, han mister herredømmet over den og kører ind i en telefonpæl, som der jo var dengang. Man mener, at det var ved 250-60 km/t. At den kører ind i den her telefonpæl, og bilen knækker faktisk. Ja, for jeg kan godt huske billederne fra dengang, at der står en Enzo, men der er ingen motor. Nej. Der er ingen baghjul. Nej. Den er faktisk knækket midt over. Ja. Ej, det var helt vildt. One source tells us those cars were actually going over 200 miles per hour. Today, Ferrari contacted investigators saying the Enzo has an onboard computer that may confirm that. Det var helt vildt. Den lå, der var flere hundrede meter imellem den første del af bilen og motoren. Og føreren af bilen slipper derfra. Han får en blodnæs, og det er jo, hvad man kan forvente, når man kører galt så hurtigt. Ja. Og det sker på den her hovedvej, PCH, som Pacific er en stor Coast Highway. Ja, præcis. Som er en stor hovedvej, men at køre 250 km/t, det er sådan lige hurtigt nok. Aldrig. Og,
Og det får en hel masse medieopmærksomhed, den her sag. Og det gør det selvfølgelig, fordi at bilen er så dyr, fordi han kører så stærkt, fordi det er en Enzo i sig selv. Og så også fordi, at ham, der kører galt, en svensker sådan som person, var sådan lidt en nu behøver vi ikke gå i dybden, men vi kan da bare sige... Ja, det, ja, der var der et efterspil. Ja, det var der i dag, men måde, man måske kalde det en entreprenør eller en meningsdanner. Jeg tror, dengang der var det lidt mere en skummel forretningsmand. Stefan Eriksson, who said he was the owner of the smashed million-dollar Ferrari. Well, maybe. Today, investigators got an interesting phone call. From a bank in Scotland, and they were questioning the title. They said that they had repoed the vehicle from them, so we have to follow up a little bit and see, find the facts behind that information. Du har en meget personlig historie med Enzo. Ja. Og nu bringer jeg bare mig selv i spil. Ja, selvfølgelig. Og du behøver ikke engang spørge mig, jeg kan bare svare på mit eget spørgsmål. Åh, Anders, hvad er din... Personlige historie med en Carrera GT? Jamen, da jeg var lille, der var der en velbeslået familie i Kolding, hvor jeg er fra, der valgte at købe en Carrera GT. Den var helt ny. Så da jeg kørte i skole flere gange, oplevede jeg det her med at komme cyklende, og så kunne høre en Carrera GT. Den har jo sådan en helt særlig lyd. Og så kunne høre den her Carrera GT, der kom op bag ved mig, og så bare stå der som sådan en lille knej. Og vide, at her kommer en bil, der allerede dengang, tror jeg, kostede med afgifter. Jeg har lyst til at sige 10 millioner. Ja, fordi bilen er fra 2003 stykker, ikke? Jo, og det her det er jo før leasing. Og det er jo altså før, det er jo ikke sådan noget, hvor du lige kunne gå ind og lave en leasingkontrakt, og så betale selvfølgelig et højt beløb om måneden. Det var dengang, hvor du lagde bare slask pengene på bordet. Fuld afgift. Og så var det bare afsted. Det er helt vildt. Og det betød ret meget for mig, så den her har altid stået i min sådan verden som noget specielt. Og når vi nu har en Porsche Carrera GT i studiet, skal vi da også have lidt historie om den. I 1998 vinder Porsche Le Mans med den legendariske 911 GT1. One lap to go, and it looks as if it's in the bag for Porsche. Og det får dem til at udvikle en ny racerbil kaldet LMP 2000. Men selvom de faktisk udvikler bilen helt færdigt, får den aldrig lov til at køre racerløb. Fabrikken fokuserede nemlig sine midler på at skabe nye gademodeller i stedet for. Men motoren fik lov til at overleve i Carrera GT, og i bilen ligger altså en V10-motor på 5,7 liter, hvilket er den største motor i en Porsche nogensinde. Carrera GT blev skabt for at konkurrere mod to andre superbiler, der kom frem cirka samtidig, nemlig Ferrari Enzo og Mercedes SLR. Siden introduktionen i 2004 er Carrera GT blevet kendt for tre ting. 1. En fuldstændig vanvittig motorlyd. 2. En kobling udført i kulfiber, hvilket gør den til lidt af en udfordring for nogle chauffører. Og at Carrera GT kan være dødsens farlig. New details this morning on the deaths of Fast and Furious star Paul Walker and his friend killed in a fiery car accident over the weekend. A Porsche Carrera GT that can hit speeds of up to 240 miles per hour and so difficult to handle, even professional drivers called it scary. Der er produceret 1270 eksemplarer, så er altså over tre gange så mange som Ferrari Enzo. Prismæssigt har det altid været en eftertragtet bil, og efterspørgselen og priserne er i dag højere end nogensinde. Tilbage til studiet. Vi snakkede inden vi gik i gang, og der siger du, at Enzo kigger meget fremad i tid. Ja, ja, det synes jeg, den gør. Ja. Altså, uden at vi behøver at gå igennem hele den her... Wikipedia-video, så kan man sige, at... den har en klar reference til, til Formel 1, som Ferrari hersker over på det tidspunkt. Man kan tydeligt se det på bilens front, på den her frontlæbe i det hele taget. Men derudover så synes jeg, at der er nogle ting, som peger virkelig langt fremad på den. 34'eren, som jo kom nogle år efter, jamen den genbruger mange af de samme designelementer, de samme baglygter. Egentlig også formen i det hele taget. Ja, det var sådan en model, der virkelig satte scenen de næste 10 år frem.
Ja, præcis. Og der er nogle ting i bilen her, som rattet, der jo kommer med de her dioder, der lyser. Det her med at have knapper på rattet, som formål, det var jo ikke og bange med stort var jo ikke set før. Så det var virkelig, virkelig stort. Men det er jo der, hvor, og det du sagde før, nu citerer jeg bare dig, det er, at Karriagetien kigger lidt mere tilbage i tid. Og det kan jeg, og det synes jeg faktisk, du har ret i. Ja, det er jo virkelig med risiko for, jamen, at man her ligger så ud med alle Porsche. Det er uden at fornærme Men man kan jo også godt se manuel gear kontra F1 gear. Altså F1 var jo højeste mode dengang, men Porsche gik jo ligesom lidt tilbage i tid og tænkte, okay, vi skaber den bedste manuelle gearkasse, vi kan finde. Ja. Men går ikke sådan frem i tiden og skaber noget nymodens. Tager man Carrera GT'en, jamen der har man jo taget en V10-motor, som var noget fra et motorprojekt, eller hvad hedder det, fra et jeg tror, meningen var, at det skulle have været en racerbil. Et racerprojekt, men det blev aldrig en racerbil. Ja. Man vælger at bruge en manuel gearkasse, som jo på det tidspunkt bevisligt ikke er det hurtigste. På det tidspunkt, der havde Porsche jo ikke PDK endnu. Det var jo en gammel Tiptronic. Jeg tror, de havde det, men det var slet ikke... Det var ikke gearet til det her på det tidspunkt. Sætter mig ind og ser i bilen. Hvad hedder det? Sindssygt flot. Ja. Men der er jo også nogle ting, hvor man kan se, der er noget umiddelskendeligt Porsche i det hele taget. Når det så er sagt, så kan man sige, at det er jo også det, der er med til at bygge den. Præcis. Fordi det er jo den sådan sidste rigtig analog Porsche. Ja. Altså at køre i en V10'er, der er så hurtigt, er så let, men manuel gear, det er jo en sindssyg oplevelse. Vild oplevelse. Du har jo jeg har prøvet begge dele, og jeg vil sige, det er jo vilde oplevelser på hver sin måde. Meget forskellige køreoplevelser, vil jeg sige. Og uden det her skal handle om køreoplevelser. Bæk, vi er her jo i dag for at snakke lidt priser. Farlig bil også. Altså, farlig bil, men den her mest farlig. Er mest farlig, og jeg synes, jeg kom til at snakke om den, men der ligger nogle ret, ham her, skuespilleren, Paul Walker, han døde i en. Der ligger en video med Jay Leno, som kører i den på en racebane og kører omgang efter omgang, og lige så taber han bare out of the blue. Nej. Fordi det, vi skal tale om i dag, det er faktisk lidt mere med priserne på de her to. Ja. Og det er jo ikke, fordi det skal være et investeringsprogram eller noget som helst. Men man kan sige, der er, hvad koster en Enzo i dag? Sådan nu, i rundetal. Jamen, den koster fra 3 millioner euro. Ja. Og hvad koster en Carrera GT? Op mod 4. Der er også en enkelt, der er solgt meget dyrere, fordi der var en anden historie på den. Fordi det var den. Der er 399 Enzo'er, og det var ligesom den 400. Men det er jo så også en ting, man skal huske på, når man handler biler i den her kaliber. At der vil altid være nogle biler, der stikker ud prismæssigt, fordi de har en eller anden helt særlig historie. Ja. Hvad hvis vi kigger på Carrera GT? Hvad koster sådan noget? Jamen, den koster, den bil her forlanges, der er 1,2 millioner euro for. Ja. Og det er... Så altså cirka 10 millioner? Ja, og så op efter. For der er faktisk også nogen, som står nede dyre til salg, og som også er blevet solgt for ret høje priser. Hvis jeg havde købt en Enzo eller en Carrera GT for en 5-7 år siden, hvad havde jeg så fået afkast på min investering? Jeg kommer ikke til at være investeringsrådgiver. Nej. Og fordi det er rigtig vanskeligt at stå og både at være bilsælger også, og tale om investeringen sådan generelt. Men det vi kan sige, det er i hvert fald, at det har været en god investering, hvis vi sådan kigger bagud. Hvis vi kigger på med rene investeringsbriller. Ja, præcis. Ja. Altså tager vi Enzoen og går en 6-7 år tilbage, var vi jo snarere på godt, afhængig af eksemplarerne, altså godt en million euro, så et eller andet sted mellem godt to og op mod tre gange, så meget koster den rent faktisk nu. I dag? I dag. På under et år, eller på omkring et år 10, eller i hvert fald under et år 10. Ja, præcis. Og hvordan, når vi kigger på Carrera GT? Jamen, Carrera GT har jo levet lidt mere underligt liv, altså lidt op og lidt ned, men ser vi især her de sidste to år, der er den faktisk fordoblet værdi. Bare på de sidste to år? Ja, så der er altså virkelig sket noget. Og det er jo data, hvad skal man sige, for biler, der er handlet. Altså, dels har vi selv haft fingrene i nogen her i Formula, men også nogen, som er handlet på nogle auktioner eller andet. Det er ikke bare, fordi vi sidder og kigger ind i nogle udbudspriser på en portal, fordi det kan man ikke rigtig bruge til noget. Der findes men biler statistik. I den her klasse er vel heller ikke altid offentligt, altså, de er jo ikke offentligt til salg. Det er jo ikke sådan, du bare lige kan finde ud af, hvad prisen er på en Enzo, der står til salg et eller andet sted. Nej, lige præcis. Nej. Altså, tager man fat i nogle af de store europæiske søgeportaler, finder man nogle Carrera GT, der står nogen til salg nu til nogle priser, Enzo er der ikke noget af. Altså det der er handlet, der kigger vi på, hvad der er solgt på auktioner. Ja. Det, der gør det interessant,
at investere i biler generelt, det er jo, der er jo ikke nogen, som har siddet hjemme på deres drengeværelse og har haft en aktiekurve hængende op på væggen. Altså, der har man jo haft en Enzo eller en F40 eller et eller andet F50 eller noget, der var tidligere. Altså, det er jo fordi, man har haft et eller andet i kroppen, der har sagt en eller anden dag, hvis jeg lykkes med noget, så skal jeg have sådan en bil. Og at man så kan kombinere det til at sige, at man... at man nu har råd til det, og det ovenikøbet viser sig som en rigtig god investering, det er jo super interessant. Og derudover så er der jo det, at hvis du sætter dine penge i aktier, eller sætter dem i ejendommen, jamen så har du jo at gøre med nogle sammenlignelige produkter. Her har du jo at gøre med nogle unika. Altså du er ude at finde det gode eksemplar, og finde den med en rigtig historie. Du kan ikke sammenligne dem direkte en til en. Og det er jo det, der gør det super interessant, for det er en rigtig, rigtig spændende jagt. Og det er jo noget, som mange af de mennesker, der kigger på den her type af biler, selvfølgelig tænder rigtig meget på. Og hvis man er dygtig til det, så er der også en gevinst, der er ude for enden. Så det er ikke kun altså slutresultatet i sig selv, det er også jagten på vej derhen? Det er jagten, det er fascinationen, og det er hjertet, der er med til at råde omkring det her. At det så samtidig også har været en hjernebeslutning i de senere år, det er jo bare et ekstra plus, for det har virkelig været godt. Så hvis du skulle investere i en af de her to, over de næste 10 år. Hvad vil du så vælge af de her to? For mig er det her den ultimative superbil af alle. Altså det er designmæssigt super, super frisk. En rå bil. Den er sej på alle måder. Kigger vi på Carrera GT'en, og egentlig også på den tid, den er omkring, så det er ikke fordi, den er så mange gange dyrere, end da den var ny, trods alt. Nej. Og det du sidder og snakker om nu, det er faktisk det potentiale, der er. Ja, det er lidt svært at sige, når man taler med en bil til 10 millioner kroner, at jeg synes, den er billig. Men det er jo nok også der, hvor man lige skal omkalibrere sin hjerne, når man begynder at tale. Altså, der findes biler, og så findes der biler af den her kaliber. Det er noget helt andet, end hvad folk er vant til at sidde og arbejde med. Ikke? Ja, præcis. Ja. Altså, nogle gange er man nødt til lige at holde sin tommelfinger over det sidste 0, for ellers kan det være svært at forholde sig til. Men gør man så det, så kan man måske tale om det der vækstpotentiale, der kan være i den. Og det synes jeg faktisk, der er. Også fordi, at det her er jo en bil, som fik jeg før sagt, at den var lidt bagudskuende, men det er jo en superbil. Og det er jo en superbil, som giver en analog oplevelse, som vi aldrig kommer til at opleve med biler igen. Nogensinde. Men jeg tror også, der har jo aldrig været lighedstegn mellem, at en bil skulle være fremadskuende, og at den bliver penge værd. Altså, tit og ofte er det jo faktisk nogle af de der svipser, eller de skæve biler, eller et eller andet, der ender med at blive interessante i sidste ende. Ja, præcis. Og Bæk, inden vi runder af her, du sidder i noget, der hedder Formula Selected. Ja. Kan du prøve at forklare mig, hvad det er? Jamen, så vi er jo en virksomhed under Formula Paraplyen, som handler med specialbiler og investeringsbiler. Og det gør vi... her gennem virksomheden, og vi gør det også internationalt, der findes en masse aktioner og også andre lande, som generelt har interesse for den her type. Så det her, det er dagligdag for Selected? Ja, altså det er det, vi arbejder med. Ja. Når det så er sagt, altså nu, da jeg kom gående herhen og så de her to biler i lyset, altså så kan jeg stadigvæk godt mærke et eller andet på armene, som rejser sig. Og selvom det er dagligdag, ja, så er det utroligt at se dem. Mm. Og det skal det også være. Fordi hvis man ikke får den følelse af den her type af biler, så skal man finde på noget andet at lave. Mm. Men ja, det er jo det, vi laver. Og hvis du skal tvinges til at tage en beslutning, og du skal ikke tænke på investeringen, du skal bare vælge, hvad du synes. Den der. Det er svært at sammenligne to biler, som også koster noget, der er så forskelligt. Ja. Jeg bliver nødt til at tage den. Du bliver nødt til at tage den derovre? Ja. Ja. Jeg kan ikke forklare dig, hvorfor, men jeg synes hele det der med den lille kobling, den her, den er så svær at køre, at du får så stor en glæde, hver gang du kører den. Jeg tager den her, du tager den, og så kan vi jo køre sammen om søndag. Jeg tror måske også, at... så god er jeg ikke til at køre bil. Så jeg tror også, at det kan være en del af det. Og jeg tror heller ikke, den beslutning, som du træffer, hvis den der over til den bil, er karrierefremmende. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror, Jesper, jeg har ham nok i røret på mandag. Ja. Men i hvert fald tak, fordi du gad at sætte os ind i prisudviklingen og bare lidt generelt om de her to biler. Tak. Fedt! Så fedt, at I havde lyst til at nørde igennem med os på Formula TV. Det sætter vi stor pris på. Og vi vil sætte endnu større pris på, hvis du husker at få trykket den røde abonner-knap ned. Tak. Vi ses. Men hvad du mener, vi har glemt at snakke om en ting, og det er vores alder? Det er min. Hvor gammel, altså, er det, at vi er ved at være gamle, eller er vi unge? Ja, vi er unge. Ja. Og det er også derfor, vi... Du ved, de her to biler er ved at blive klassikere nu, ikke? Nej, nej. Vi er ved at blive nyklassikere. hvis du stopper bussen derude nu, og så spørger fem mennesker, der stiger ud af bussen, hvad er deres yndlingsfarve? Hvad svarer de så?
Nu skal de, svarer de så Enzo, eller? Nej, de svarer ikke 40. Nå. Fordi at det er ligesom den, man har en holdning til. Det er den, man kan huske, og den er med til at skrive så meget historie. Eller de svarer måske. Ej, der er nok ikke nogen, der svarer 82 til 2. Den er lidt for kenderagtig, tror jeg. Så skal du langt ned bag. Ja. Det er de gamle, der sidder der. Men tager vi lige præcis de her to biler, ja. Så er det jo noget, som dig, Anders og mig på vores alder sådan kan huske, at de kom, mens vi var sådan ret unge. Og vi skal huske, det var på et tidspunkt, hvor man ikke sad og YouTube og sådan noget. Man så BBC, og der så man jo Jeremy Clarkson. Jeg kan huske, at blandt andet laver en anmeldelse af Enzo, hvor at han har lånt et Pink Floyds medlems. Ja, Nick Mason. Ja, han lånte hans biler og laver så derfor noget reklame indimellem for hans bog og sådan noget. Det er ret sjovt. Det er ret sjovt, ja. The only thing that comes close, really, is this book that I've been reading. It's called Inside Out, A Personal History of Pink Floyd by Nick Mason. Remarkably well produced and just £30. Exceptional value. Hvad vil du frem til? Jamen det, jeg vil frem til, det er, at de kommer lige præcis på et tidspunkt, hvor vi husker dem allermest. Ja. Når man er i den alder der, hvor man er 19, 18, 20 år gammel, og den der kommer, man kan begynde at have et forhold til det, og få den der helt store fascination. Og jeg tror, det er derfor, at de her to biler, i hvert fald for dig og mig, har brændt sig så brugt fast. Men må jeg bare sige med de ord, tak fordi I så med. Det var en lang forklaring, men godt vi fik. Vi lukker.